første vi skal indsætte, det er et tekstfelt. Ligesom tabellen, så trækker vi tekstfeltet ud. Og vi går ind i tekstfeltets egenskaber ved at dobbeltklikke på selve feltet. Heroppe kan du give tekstfeltet et navn. Og her er så selve indholdet, altså det der kommer til at blive vist på skærmen, når du skriver. Så skriver vi hej, vi hedder Mads og Jeppe. Vi laver en hjemmeside. Under style kan du stille forskellige statistiske krav til dit tekstfelt. Der er blandt andet skrifttype, stil og størrelse. Og du kan også sætte farve på, hvad teksten skal være.